Hej, det er Kasper Q. Så er der takkehilsen til en, som har støttet op om en af mine stand-up-emner, om da jeg fik noget kunst ud. Og du skrev til mig, du er så god, tak til dig. Du har gjort en kæmpe forskel for mig som ny komiker. Og det der så bare i den her video, det er, jeg vil lige fortælle, det er, I kan gå ind og se den video, hvor han fortæller om det med kunst. Det er det, jeg fortæller om. Hvor jeg siger, at der var en, der sagde til mig, at det, jeg lavede, ikke var rigtig kunst. Og så siger jeg så bagefter, at det bare mig, har han en krystalkugle, hvor han kan se, hvem der kommer til at leve af hvad, siger jeg så. Fordi så vil jeg da gerne låne den, hvor jeg efter siger, jeg spørger bare. Har han sådan en, for så vil jeg da gerne låne den. Kunne det være fedt at have sådan en, så kunne man også se, hvilken tipskupon eller lottokupon, der kommer ud. Og det er stand-up blevet. Så det er bare det, jeg vil sige. Send nogle idéer til, hvordan vi kan bygge videre på det her i den her video, eller over i den anden, hvor har med at kommentere på den video. Næste gang, så finder jeg ud af, hvad det så vi skal tage op på emne. Men bare bliv med at følge og tryk på følgeknap og skriv nede i videoerne, og send kanalen videre. Ha' det godt, og tak til dig, der kommenterede på dette emne. Ha' det godt. Hej.